mine damer og herrer, Jesper. Kvinden, jeg elsker dig, og jeg ved, du elsker mig. Og hvad der så end sker, lad det ske, for jeg er din. Jeg har slået og spillet tosset, og jeg har snydt dig, ja, og skammet mig, og stjålet af din kærlighed, du vil beskrive. Oh yeah! Oh yeah! Og du er stadig der, akkurat lige så smuk som allerførste gang, da du kyssede mig så inderligt. Drøm med mig i den lange nat, når stjernerne vågner og blinker som på sand. Åh nej, bliv ikke bange for deres sange. Hold bare fast i mig, mens jeg fortæller dig, at der er tusinde mil imellem dig og mig. Oh nej, tro det ej. Og du er stadigvæk akkurat lige så smuk som allerførste gang, da du kyssede mig så inderligt, så inderligt, så inderligt. Fantastisk her. Kvindemin med Jesper. Pernille. Jamen altså, jeg vil godt lige starte med at sige, hvor lyder musikken bare fantastisk. Altså hold kæft, så spiller I bare så godt i aften. Nu skal jeg nok spore mig ind her. Jeg blev bare lige sådan helt, da trommerne lige kom ind, så bare okay. Jesper, det lyder jo så dejligt, og du har fået gjort nummeret igen. Har du morfet det ind til noget, der bliver en Coldplay-udgave af Kvindemin? Det synes jeg, det er sindssygt godt gået. Hvis jeg skal sige en enkelt lille ting, som bider lidt i mig som kvinde, så er det, at der står sådan en ung mand og synger det. Det bider sådan en lille smule. Vi prøvede med Bibar Lula og Tigalek og alle mulige andre sange, ja. Men det er jo ikke et band for en 15-årig. Men det er det, jeg synes, der faktisk er så imponerende, at du kører det hjem. Altså. Jeg kan også godt leve med det, vil jeg sige. Yes. Meget fint. Så sjovt. Ja. Jeg bliver også til at starte med at sige, det er simpelthen en ære. Ja. Tusind tak, for at du gider med det her. Det er så fedt, det her. Og det... Jamen, jeg var faktisk også en smule bekymret over det her, og jeg kan også godt følge dig med teksten og så videre. Men jeg må sige, Jesper, jeg synes, du gjorde det rigtig godt i aften, og nogle af de ting, jeg måske nogle gange søger lidt ved dig, synes jeg, du havde lidt mere i aften. Du sang ud, du sang igennem, du holdt ikke igen. Så på en eller anden måde, selvom det måske ikke er en tekst, som du føler dig hjemme i, synes jeg faktisk, det var skide godt. Remy, helt kort for dig. Jeg er så lettet, og jeg er så... simpelthen, jeg havde været så nervøs for det her. Og ved du hvad, i går, der var der manglet ved 20%, og så går du ind og gør det nu. Jeg er simpelthen rørt over det her. Jeg synes, det er en af dine bedste performances overhovedet. Jeg synes simpelthen, det er så godt gået, Jesper. Så godt.